Og velkommen til vores kanal. Vi er 2 drenge, som kan kigge på computer. Vi spiller i Counter-Strike. For helvede din hund. Det er det første, du siger, når du kommer ind. Ja, det er faktisk rimelig god start på det her. Måske hvis du taler lidt højere. Upload måske 2 videoer om ugen. Ja, det er det, vi går efter. Jeg tror også, det vil... Ja, det er det. Ja, skal vi ikke sige det? Jo, det er det, vi går efter. Det er det, Ja. Så, ja. Hvis der er en, der er syg, og hvis der ikke kommer 2 videoer om ugen, så bare tage det roligt, fordi... Ja, det er enten er det, fordi vi ikke har tid. Ja. Ja, vi så selv at spille herude. Ej, det kan nok være. Det vil godt nok være Men ondt. det er i hvert fald enten er det, fordi vi er syge, eller ikke har tid. Ja, eller vi er på ferie. Ja, der er ikke nogen speciel dato, hvor de videoer bliver uploadet. Det er bare på et eller andet tidspunkt. Ja. Det kan være på et tidspunkt, vi finder ud af fast, men lige nu har vi ikke nogen fast tid. Nej, faktisk ikke. Nej. Det finder vi ud af, hvor Men lang jeg tid. synes faktisk, vi ved videoen. Den kommer til at vare sådan 10 minutter. Ja, sådan siger jeg. Ja, i hvert fald ikke mindre. Så bare nødt til. Enjoy det. Enjoy the video. Åh! Fuck, du er dum. Det er det seriøste Det første. er ikke slår dig faktisk. Prøver det. Ja, jeg tror også, der kommer til at komme en competitive nu. Ja, måske. Vi var kommet til... Det bliver nok Det er en... næsten lige begyndt. Jeg har bare lidt cool inventory lige at få. Ja, Jeg har fået rimelig meget doneret. Ja, jeg har fået ting af ham, så det... Jeg har fået rimelig meget doneret nu, men jeg har lavet kniv sådan noget. Jeg har kun svært, fordi jeg lige har begyndt. Jeg dræbte dig med en P2000. Han har heller ikke spillet. Han har ikke kun været nu, når det kommer. Ja, jeg er Jeg lige... spiller meget sæt. Ja, det har vi. Et par 900 timer, ja. Men Jeg spillede det kan jeg godt klare. overhovedet. Hvad? En lille hund. Hvis I ikke kan høre, hvad han siger, så bander han lige nu. Ej, det er sådan slået. Okay, jeg er sikker på det. Ja, næsten. Hvis det ikke kan, så er det klæde. Det finder vi derude af. Hey, Venus! Giv hund. Tak. Så længe du ikke bruger cheat, så er jeg bare glad. Hvorfor sagde jeg det højt? Jeg kan ikke bruge cheats. Nej, jeg kan ikke sige cheats til. Ellers så vil jeg subtitle den Og her. vi siger, at han er den yngste af os. Vi siger ikke alle er yngste. Nej, jeg er den yngste, men vi er tæt på hinanden så. Fordi jeg har fødselsdag med den her januar, så det skal det. For helvede! Han kan ramme mig hele tiden, altså. Jeg er stoppet for et pænt. Så dør du. Jeg kan allerede købe MVP, så good luck. Det kan jeg ikke. Ikke nu, for helt synes jeg. Nakker med den her, så vi spurgte for, at vi har betalt penge i spil. Så, den der. Ja. Virkelig, jeg har $7,600, så... Jeg har kun 2.000, og jeg kom til at droppe dit våben, fordi jeg tror, jeg fik råd. For den var langt. Det er dumt at sige det. Misklik i lust. Ja, Hvor er du henne? I må meget gerne donere ting. Der kommer måske til Jeg dræber dig med en P2000. Der kommer i hvert måske til at komme giveaways. Ja, vi spiller også andre spil. Måske. Jo, Minecraft, Team Fortress, Rust. Ja, og jeg ved godt, hvor du er lige hen, og jeg ved godt, at du har plan på. Du er så klar. Ah, du tager... Every bitch. Der er nok med ham. Ellers så taler du bare noget chat. Men så kan vi ikke gøre det. Så nogle gange er videoer, hvor vi er alene, hvor der kan nogen. Der er også videoer til, hvor vi kommer til at filme alene. Ja, og der er også nogen, hvor han bliver irriterende af at bruge cheats. Der var også sgu da cheats. Der er nogle gange. Nej, men i hvert fald, der kommer også til at være videoer, hvor vi nogle af dem er alene, for eksempel. Og måske nogen, som vi ikke engang har nævnt lige nu. Hvad? Nå, okay. Ja, Gary Smart kommer vi også se der. Men også nogle spil, som vi måske begge to får sammen. Det kan vi også godt finde på. Hvad er det for nogle spil? Det ved jeg ikke. Det kommer måske. Måske overveje at købe det. Det var ikke til at komme langt til. Ja. Hvor er du henne?
Skal du ikke sige din ost? Jeg ved ikke, hvorfor jeg har fået din ost. Men du lyder bare så godt. Ja, men hvorfor vil du ikke prøve at plante bomben? Fordi jeg kommer nu. Hello. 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 Hello! Fuck! Men er det pænt? Det er helt ustemt det. Wow. Virker ikke. Hvad nakker du mig med? Oh my god, det er en dårlig. Jeg er også den dårlige. Nej, du var dum. Jeg har en scout, ligesom dig. Nej, jeg er ikke scout. Jeg er ikke. Fuck! Har du AV? Har du AV? Jeg dræbte dig med en scout, så. Med højster. Okay. Og næsten igennem væggen. Hvad er det for nogle lyde? Men ellers... Hvordan holdt din ost? Ja, vel ikke. Og jeg skal. Har du så drikker selv? Okay. Kill enter. Fuck. Nu har jeg en minusscore. Og du har kill? Nej, nu har vi... Jeg har også min score. Ej, vi har ikke billigt dum. Ej, du har 1000, jeg har kun 400. Jeg har 330. Du har købt penge. 250 ligesom mig. Har du det? Jo. Hvordan vidste du det? Af for helvede. Fordi du skyder over mig efter mig. Fuck. Ja. Dig plus mig skabte minus dig. Ja. Godt held. Du kan allerede, hvad kan du købe? Jeg har købt skarp. Jeg kan købe en AK 47. Min skov skal tage for spil. Jeg var så til på crouch. Hvis jeg crouchede, så var du bare... Jeg kan nå det. Jeg kan nå det. Du nåede det ikke. Køber jeg bare en bil. Hvorfor brugte du et kniv? Det er jeg tænker om. Hvorfor gav jeg dig det tip? Fuck, det der. Jeg havde verdens dårligste våbenstykke. Jeg tænkte engang på at købe en M4 i helt det, der var i CT. Og nu vil jeg nakke dig på den gode måde. Hvorfor er der en god... Hvordan er der en god måde om at nakke en? Okay. Ja, det går under hans scout. Yes. Ja, mange banord. Det er ikke løgn, du siger den bare. Ej, jeg kommer ikke bare til at blive kølet. Nej. Wow. Tror du, jeg falder? Okay, jeg var så tæt på at falde ned. Så snart det sprunget. Er det bare mig, eller lægger du lidt? Den lægger ikke. Det er bare dig. Jeg lægger overhovedet ikke. Nå. Hvad skal jeg så gøre? Skynd dig væk, for nu kommer jeg nakker. Jeg nakker det. Au! Jeg ved ikke, om de kan høre noget. Eller jo, de kan i hvert fald godt høre mig tale. Men jeg ved ikke, om de kan høre mig. Jeg håber, de kan høre. Nej, jeg mente høre spillet. Det tror jeg godt, de kan. Vi kan se. Au! Vi har det begge våben. Ja, vi har nogle okay våben sammen. Men han er så meget... Høj nu det. Din lille heldige... Hvad kan jeg kalde det? Skæld. Det er omvendt enkelt. Jeg har kigget til siden, når du dør. Jeg har bare lyst til at lave et screenshot lige nu. Eller tænke på dette. Der er teabag. Ej, hvordan er det ikke på teabag? Altså i luften, what the? Hvordan giver det mening? Hvad er der teabag, der er i luften? Du går! Det er i hvert fald ingen scope, så det... Det er Din ost. Ej, hvor er det sådan, hvor er du hyggeligt. Har du med, tror jeg? Hvor er det spændende. Altså, der er det farligt. Jeg planter alligevel ikke. Det... Fuck. Mit liv! Sig det for sent.
Okay. Og du vil ikke engang flashe. Nej, fordi jeg kigger til den anden side. Tak for de der taktikker. Fuck, Jeg vil have din. Yes, jeg fik din AVP. Nej! Den springer! Jeg tror lige, jeg vandt det. Jeg kom scout. Ah. Nej. Og ramte jeg dig? Nej, men du var tæt på. Det var lige hurtigt nok. Det var altid blevet med. Men det var altid blevet dårligt. Hvor langt tror vi er fundet? Ved jeg ikke. Nej, det kan være på det hele tiden før vi... Ej, fuck. Jeg køber AVP eller noget. Nej, jeg har lige... Jeg har mange... Jeg har 150 kroner, så køber jeg AVP nu. Det gør jeg kan mærke. Jeg mangler 50. Jeg mangler 150 mere kroner, for jeg har 10.000 kroner. På et andet tidspunkt havde jeg lige præcis det. Nakkede jeg dig med AVP? Nej, når du havde en AVP? Jeg prøver at nakke mig med AVP. Så lige. Var det en scout? Scout OP. Nej, der er ikke en scout. Fucking scout skills. Hvor går du hen nu? Hvor er du henne? Du bliver gæt. Oh my god. Det var den, når jeg gik rundt. Jeg gik rundt til radaren, og så stoppede jeg. Normalt ikke, så ville jeg faktisk skudt dig i kameraet. Det bliver meget flot. Ved du, hvorfor jeg er så god? Fordi jeg gjorde træning. Jeg gjorde våbentræning. Så jeg har skudt igennem væggen, og jeg crouchede, og jeg... Det er skidt. Jeg forstår, du gider at spise en tid på våbentræning. Nej, men det gør en faktisk meget bedre. Det er ikke en våbentræning, det er nu. Nej, det er det ikke. Okay, så du kommer ikke nogen steder? Så er det da sjovt. Har du AVP? Hvad har du? Eller jo, jeg havde, men nu har jeg ikke taget en AK, så du ikke kan få min AVP. Get tricked. Jeg kan godt lide, hvor hurtigt jeg kan mærke, at jeg lige skyder flyver bag ved dig. Men what? Jeg har gået bag ved dig hele tiden. Har du? Fuck, hvor er noget. Lige komme ind. Skal hurtigt? Det når det ikke, det er dumt, så den nakker jeg. Se her. Fuck, din hund. Tak. Det skal komme ud på internettet. Har den samme skud? Fuck, har jeg kun 2 kills? Ja. Fuck, jeg er lort. Held for at være T end på T. Hvad vil du det, min lille mand? Det vil jo bare være endnu mere. Jeg vil bare campe et eller andet mærkeligt sted. Det er godt. Jeg vil falde ned over det. Du kigger på min skærm lige. Hvordan kan du ramme fede homodyr? Kan jeg købe? Yes! Jeg nåede lige at købe en M4. Jamen, jeg synes, vi skal stoppe videoen nu. Skal vi? Sige, Nå. Green Man kommer senere. Kommer senere. Ja, de kommer senere, fordi... Kommer senere. Ja, de kommer senere. Skal vi lave videoerne med det samme, eller skal vi lave sådan? Har du stoppet dem?